Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage til kanalen. I dag, der bliver vi simpelthen færdige med hende her, Jamie, så lad os komme i gang med endnu et afsnit af det her Let's Play. Ud med de gamle. Okay, så vi skal hente de gamle, hvis jeg forstår rigtigt. Yes. Åh nej, der er en helt vildt langt væk. Det hader jeg, når det er. Men jeg tænker, at vi skal snart med noget mælk, og så bliver vi færdige i dag. Så det er mega fedt, så vi endelig kan blive færdige. Men, i hvert fald, så overvejer jeg at købe den her islænder, fordi jeg tænker, at der er ikke så meget at bruge de her starcoins på alligevel, sådan til at købe sådan fortsat en dag. Men jeg venter lige lidt tid med det, til vi nærmer os slutningen. Så nu er vi klar til at blive færdige. Lad os se, om hun bliver glad. Det håber jeg selvfølgelig, hun gør. For vi er færdige! Way! Nå, lad os se en gang her. Hallo min ven, er du kommet tilbage for at holde kaffepause med mig? Hej Sid, jeg vil ønske at holde kaffepause med dig. Jeg er desværre et lille job, jeg skal klare, inden jeg kan holde pause. Men ved du hvad, hvorfor går du ikke med ud i køkkenet, så kan jeg lære dig, hvordan man laver mine fantastiske chokolademuffins. Jo, det vil jeg da gerne lære. Jeg har da altid gerne vil lære at lave muffins. Jeg lover, at du vil kunne lide disse chokolademuffins. Det er en af mine bedste opskrifter. Jeg lavede den her opskrift for chokolademuffin for et par år siden sammen med mine bedste venner. Jeg tror virkelig, at du vil kunne lide dem, men nu skal vi ikke tale mere. Lad os komme i gang. Så er du klar, for der er mere, mange trin, man skal igennem, men det skal du nok klare. Bare hør på, hvad jeg siger, så kan vi gå i gang. Okay, nu skal du lære, hvordan man laver chokolademuffins. Jamen okay, I'm ready for this. I'm so fucking ready, man. Okay, lad os se. Vi skal starte med at tænde ovnen. Det giver god mening, så den er klar. Så skal vi have smør i kasserollen, hedder det af en grund. Hent melen. Hvor er melen? Den står på stolen. Meget hygiejnisk, må jeg da have lov at sige. Åh, den skulle der i skålen. Sådan, der. Hent bagepulver. Jeg ved ikke, hvor bagepulver var, men den var der. Det hælder vi i skålen, simpelthen. Hvorfor lyser det sådan guld? Pisk. Så pisker vi. Der skal kun med mel og pulver i, og det kan af en eller anden grund piskes. Vi putter også lidt æg i, fordi det giver gode meninger på det æg i. Hent sukker, godt, vi skal også have lidt sukker i. Det er da altid noget godt. Og skal vi, jeg håber også, at vi skal have mælk i, ellers så bliver det måske lidt tørt. Pisk det godt sammen, okay. Hvordan kan man piske tørre ting og æg selvfølgelig sammen? Det kan man godt, men før, det gav ikke mening. Hent mælk, okay godt, vi skal have mælk i, det er jeg glad for, ellers ville det nok blive lidt tørre muffins. Nå, lad os se. Skal vi pisk? Hent kakao. Okay, hvor lægger vi kakao på, man? Bum. Og bum, vi hælder i godt. Hent smøren. Vi hælder smør. Okay, der var smør, det er rigtigt. Hallo, jeg har hældt den i. Nå, vi skal pisk. Okay, jeg tænkte, hallo, har gjort det? Okay, sådan der. Og så hent chokolademuffins formene. Hallo, jeg putte dem i. Sådan der. Way. Jeg tror, at der er født en ny mesterbager. Du har et skjult talent, Ana. Hold det op. Andet kan jeg ikke sige. Tak. Det var super, Ana. Dejen ser perfekt ud. Nu hælder jeg lige dejen ud i formen, stiller dem i ovnen, og så er de klar. Tusind tak for hjælpen. Nå, lad os prøve helt forsigtigt. Nej. Der er jo hele gulvet. Det var jo ikke meningen. Suk, men der er ingen grund til at hisse op. Så længe 5 sekunders ring gælder, så længe nogen ikke ligger på gulvet i mere end 5 sekunder, så så er det så, om der er aldrig sket noget. Kan du hjælpe mig, skal vi kan hurtigt øse dejen tilbage i skål, og så er alt ordnet? Ja, jeg tror nu, der er gået tid nok. Jeg står hun i dem. Hvad laver jeg? Sådan. Haha, jeg tror, det var lidt mere end 5 sekunder, men du skal ikke tage af det. Hvis vi kommer til sammen at støre op lidt skidt, renser maven, som min søde gamle mor plejer at sige. Okay, jeg har ikke noget mod, at man lige tager noget op fra gulvet og sådan hurtigt spiser det. Men en hel kage, som hun vil sælge. Okay, ad. så er det tid til at hælde dejen ud igen. Har undskyld, sagde du, at du kan gøre det måske det bedste for jer. Jeg tror, der er støv nok i dejen for denne gang. Helt sikkert er lige akkurat dejen nok i hver form. Det går jo strygende. Okay, sådan. Det ser ud, som om du har bagt muffins hele livet, Ane. Tak. Sådan, så skal vi bare sætte muffins ned i ovnen. Ifølge opskriften skal det være ovnen hver 5 minutter ved 225 grader. Ved du hvad? Jeg har en idé. Hvad med at skrue temperaturen op og afkorte den tid, muffinsene skal være i ovnen? På den måde får vi mere sprød overflade, samtidig med, at den er blød indeni. Jeg tror, det vil være rigtig godt i disse chokolademuffins. Skal vi lade dem stå den halve tid? Hvad vil det så være?
Det er svært. Aha, det er længe siden, jeg havde matematik. Måske kan du hjælpe mig med det her. Kan du indsætte temperaturen på ovnen? Den temperatur, jeg vil have den op på, dobbelt som dobbelt af 225, altså 225 plus 225, altså 450. Hvad bliver det så? Hvad bliver det så? Hvad bliver det så? Sådan, så er muffinsen inde. Så nu skal vi bare vente på, at det er blevet bagt. Det bliver bare lækkert, jeg kan mærke det. Jeg burde gå i gang med at gøre rent køkkenet rent, mens vi venter. Det ligner en bumpet landsby, haha. Måske skal jeg være lidt mindre begejstret, når jeg bager. Hvis du vil, kan du sidde udenfor og vente, mens jeg gør rent herinde. Vil du gerne hjælpe mig? Hvor er du dog sød. Kan du hjælpe mig med de der tallerkener? Nej, tak min ven. Seriøst. Og hun står bare, du kan sgu da gøre andet rent. Du føler, at dine øjne bliver trætte. Jeg er enig. Hvad skete der? Besvimede jeg, synes lige. Pyha, det var godt nok meget, der skulle vaskes op. Tak for hjælpen. Så køkkenet pænt ud igen. Muffinsene, jeg var lige ved at glemme, at de var i ovnen. Gør da alarm, mind mig også om det. I må hellere tage dem ud med det samme. Godt, Anja. At tage dem uden grydelapper ville have været en katastrofal. Jeg ville have brændt mig. Tak for din advarsel. Heldigvis har jeg sat grydelapper, jeg kan bruge. Hvad med grydelapper? De kan da ikke have fået ben af at sukke af, kan de? Anna, kan hjælpe mig at lede efter grydelapperne eller noget andet, vi skal bruge til at tage muffinsen ud med? Okay, der lever de. Seriøst? Nej. Pyr, det var tæt på. Jeg må nok sige, at du har en god teknik. Jeg tror virkelig, du kunne blive en bagemester. Nu synes jeg, at du og jeg fortjener en lille kaffepause. Lad os komme, sætte os ned og tage en pause. Jeg er så enig, det var hyggeligt. Jeg sidder bare der, oh my god, jeg vil bare gerne væk herfra. Du føler, at dine øjne bliver trætte. Hvorfor falder vi altid søvn, når vi er sammen med hende? Nok fordi hun ævler for meget. Lad os se, når vi vågner. Hvad skete der? Hvor længe har jeg sovet? Jamen, det er ikke godt at vide. Hvorfor vækker hun os ikke, når vi falder søvn? Det er så mærkeligt. Nå. Muffin nummer 7, var det ikke? Hvis jeg skulle gætte, ville jeg sige, at de ville være solgt inden i morgen aften. De er bare så populære. Nu bliver jeg nødt til at fortsætte med arbejdet, men tak for din gode hjælp og for kaffepausen. Ha' en lille tak for din hjælp. Ha' en god dag, og vi ses. Dagens spaning. Nej. Skal vi nu bage med hende igen? Det tjekker vi efter. Lad os komme ind og bage med hende. Og lad os se, hvor meget vi skal op på. Jeg gætter på, vi skal op på 1.500 nu. Om jeg magter. Ja, jeg skal lave, hvordan man laver pizza. Ja, vi skal lave pizza. De der står der bare stadig og ryger. Det ser virkelig klamt ud. Hent kassetrollen. Hæld vand i. Vi hælder vand i. Så, ja. Vi stiller den på komfuret igen. Vi skal lave pizza, så. Hent melen. Bum, bum, bum. Altså, det er godt nok ikke sådan, jeg vil lave. Eller vent, det var det. Nej, jeg vil nok ikke putte mælk i, eller vand i. Det har jeg aldrig hørt, men altså. Folk har forskellige teknikker tilbage. Det kan være, der er nogen, jeg der også putter vand i. Det ved man jo aldrig. Jeg vil nok bare ikke putte vand i. Jeg er mere sådan til mælk. Ja. Yeah. Eller juice. Kunne du ikke være lækker at lave sådan juice? Ej, det tror jeg så ikke lige. Det kan være, du skal prøve sådan en dag. Ej, det tror jeg, det gør nok ikke lige. Det irriterer mig lidt, at de der muffins bare brænder op. Altså, hvad sker der for det? I don't know. Nå. Ja, vi drejer her. Hvad skal vi nu? Vi skal hælde et eller andet i. Vi skal hælde alt dejen. Okay. Var det det? Der står leverpostejen jo. Ja, nå. Okay, sådan der. Ja. Ud med det gamle. Okay, så vi skal hælde flere mælk eller hvad? Så er vi her til som altid, så skal vi have vores smarte fisketøj på, fordi. Hallo, vi skal ud og fiske. Lad os håbe, det er tæt på. Okay, vi skal fiske i Vældal. Og vi skal nettene her i Morland. Yay, og vi skal sikkert stadig passe på de her King Dark Core, man. Det magter jeg ærligt talt ikke lige nu. Men altså. Okay, hvis det skal på den måde, så. Yay. Men jeg tænker ikke, at I behøver at se, at jeg kigger på det her net. Så jeg tænker lige hurtigt, at jeg vil indsamle det her net, og så vil jeg tilbage, når jeg har fået sådan kigget og inspireret de her lækre net. Så er vi her der også næsten sådan der. Så nu tænker jeg lige, at jeg vil tage til Vældal, hvor vi skal fiske. Så vi ses, når jeg er derovre.
Så er vi her, og som altid må vi kun fail 2 gange, og ellers så vil jeg fange resten selv, så det ikke bliver en alt for lang fisketur, men lad os se, om vi kan være legenderne i dag. Jeg synes ikke, vi har været så gode for tiden, så lad os se, om vi kan finde ud af at fiske i dag. Jeg vil rigtig godt være god til fisk igen og gøre det sjovt igen at fiske, men det er bare lidt nedere, når jeg ikke kan finde ud af at fange fisk. Men jeg tror også bare, oh my god, jeg tror også bare, det bliver sådan sværere, når man kommer højere op. Tror jeg bare, det gør. Men okay, nu har vi den seriøst. Jeg vil bare gøre at være en god legendefisk igen. Så, nej, okay, jeg vil lige få fanget de 5 fisk. Så er jeg tilbage, når jeg har gjort det. Så er vi her. Og jeg fik også fanget fisk, men vi skal være sikre. Men nu tænker jeg, at vi skal til Kap Vest Fiskelandsby, hvor vi også vil fiske. Og vi blev jo færdige i sidste afsnit, mener jeg. Så vi bliver desværre ikke færdige i dag. Så er jeg rigtig godt med færdige, men det kan jeg ikke. Dagens fangst. Ja, og tjek mine krabbefælder. Og hvor er det? Ja, vi skal fange lige herovre. Ej, det gør mig helt glad. Så tænker jeg, at vi vil fange nogle fisk først. Og lad os håbe, at vi bliver sådan nogle rigtig lækre legender igen. Det er rigtig lang tid siden, at vi har fanget nogle fisk i træk, føler jeg. Det gik ikke så godt før i morgen, eller i Væledal. Jeg fangede ikke nogen på video, og jeg føler ikke rigtig, at vi kan finde ud af det mere. Jeg ligger sådan, det er mega trist. Men jeg skal nok kunne blive bedre. Man kan i hvert fald håbe, at jeg kan blive bedre. Ellers så er det lidt, hvad kan jeg sige, trist. Men lad os se her, om vi kan få fangst. Godt. Kom så, Ana og fiskestangen og dem, der ser med på den her video. Jeg håber, at vi kan være legenderne og fange. Okay, jeg er klar nu. Jeg er så klar. Jeg sover ikke et sekund. Jeg kigger kun på skærmen. Jeg læner mig frem lige nu. Forestil jer, jeg sidder med min computer. Jeg læner mig frem. Jeg har min mus i hånden. Og er klar. Og bum. Yes, sådan. Sådan skal det gøres. Sådan skal det gøres. Oh my god. Sådan skal det gøres. Ja. Okay. Så fortsætter vi. Okay. Og bum. Ej, come on. Vi må kunne fejle 2 gange. Kom nu. Jeg kan godt. Åh, yes, sådan. Haha. I kan ikke snøre mig, fisk. Come on, if you dare. Blink. Okay. Okay, lad os se en gang her. Come on. Og bum. Nej, okay, jeg fanger lige resten til, ellers så vender jeg tilbage, når jeg har dem. Så, den der. Tak skal du have, landkrabbe. Vi ses senere, eller op i det, min er i morgen. Og lad os så komme hen og blive færdig med den opgave der, og håbe virkelig meget på, at vi bliver færdige med den, og der ikke er mere, fordi at... Hold nu op, han er kedelig, mand. Altså, er du sindssyg? Det kan jeg godt sige, at han er noget af det kedeligste, jeg har mødt. Fordi man skal helt ud på Everwind-markerne, og det kan jeg ikke have. Men i dag behøver vi kun at tage en. Så det er godt. Så lad os håbe, der er den lige ud for en sprog. Man kan lov håbe. Men lad os komme ned, og så finder vi ud af, hvad der kan til. Nå, nu er vi her. Lad os se, hvad vi kan gøre. Okay, vi tager i hvert fald ikke ud til de glemte marker. Det kan det godt. Okay, det er ikke så langt væk. Vi skal i hvert fald ikke ud til de glemte marker. Det er nok noget af det sidste, jeg kommer til. Og hvis vi får en hjertemission, vil ham igen ikke gøre. Jeg gider det ikke. Jeg gør det først i morgen. Det gider jeg simpelthen ikke, altså. Der ser så langt ud, og man skal tilbage igen. Og nej, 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 nej. Jeg ved godt, man kan tage en transport derud, men det er bare ikke tæt nok på. Det burde være sådan, at jeg lander lige ved siden af, fordi... Jeg hader bare fisk, mand. Hold nu op, det irriterende. Jeg hader det. Nå, lad os se, om vi kan fange nogle små fiskebasser. Man kan vel have lov at håbe, kan man ikke dog? Jo, jo, du. Så er vi rigtig ude på... Ej, okay. Okay, lad os se... Om vi kan, og jeg skal hele tiden til at bruge min runestav. Den vil jeg faktisk heller ikke bruge mere, for jeg er færdig. Lad os se en gang her. Lad os se, om vi kan være legenderne og fange 5 fisketræk, jeg håber. Og bum! Ja! Sådan skal det gøres. På Ana Brave Night. Hvordan kom den hest lige derud? Nå. Nå, men det kører for os. Vi skal ikke sætte fokus på hesten. Åh, det var fandme heldigt derfor, jeg kunne ikke lige ramme den. Okay, kan vi fange 5 træk? Det kunne være lidt sindssygt. Oh, vi er tilbage i fiske, menneskerne, ay, ay, ay. Vi er bare så gode, ay, ay, ay. Vi er bare så seje, ay, ay, ay. Ja, vi gjorde det nu. Åh, jeg er så glad. Okay, lige før var jeg sur, men nu er jeg glad, så... Ja, humørsvingende, ikke? Så er vi her, der vi snak. Og bum, bum, bum. Lad os se. Er sild ikke farlig? De små og søde, og de spiser bare alle, og så svømmer de rundt i stemmer, og nyser og har det sjovt. Forkert, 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 forkert. Ultrasild er den værste af de værste fisk. Et bæs, et vilddyr, et rædsomt under af en sild. Den har spidt på køer. Den er
spist, tror jeg, skulle støde. Både køer og geder, for ikke at nævne sømænd og kaptajner, og den er lige frem fortæret af spækhugger. Jeg sværger, jeg så den med mine egne øjne. Du tror ikke på det, tja. Nu skal du sættes over for ultrasilden, men sig ikke, at jeg ikke advarer dig. Den eneste sted, du kan fange ham, er ved klippe ned for Jovikstallen. Kast denne særlige sildmadding i havet for at lukke ham ind mod kysten. Vær opmærksom og gå ikke for langt i havet. Held og lykke, Anna. Held og lykke. Åh, vi får meget XP. Vi fik også 1.000. Hold det op, mand. Så rykker vi det nok meget. Jeg håber i hvert fald ikke, vi får en opgave mere efter det her. Det kan jeg virkelig ikke mærke. Men vi skal hælde mad i. Så ja, men lad os lige komme derned, og så ses vi, når jeg er dernede. Kan jeg seriøst ikke komme over her? Hvor trist, mand. Helt ærligt. Nej, okay, så må jeg hoppe ned. Jeg krider ikke udenom. Jeg er lige kommet så langt, mand. Kom så. Kom så. Nej. Okay. Vi prøver en gang til. Tredje gang er lykkens gang. Ikke sandt, mine venner? Okay, kom så. Kom så. Kom så. Yes, sådan skal det gøres. Haha. Hallo, GLD, men I skal ikke tage af, jeg lige kommer rigende her. Nå, nu skal vi altså ud og fange den her fisk, og lad os håbe, at vi er legender og kan fange de her lækre, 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 lækre fisk. Lad os se en gang her. Okay, så hvis nu man der mading først, hvilket er fint. Okay, lad os se her. Sildelokkemaden er helt i vandet. Nu venter det bare. Okay, ultrasilden er her. Fang den. Okay, vi fanger den. Kom så. Okay, nu gælder det bare om at ramme plet. Jeg vil helst sammen på den anden side. Kom så. Okay, nu har vi den. Håber jeg virkelig meget. Kom nu. Ja, nu vender vi bare på, at den falder ned. Resterende tid. Hallo. Come on. Lad os håbe, vi kan fange den i første forsøg. Oh shit, det gik hurtigt, man. Are you crazy? Okay, så når den kommer frem, så skal jeg bare være klar til at trykke med det samme. Som i. Oh my god. Okay, kom så. Ej, okay, kom nu, jeg er alt for langsom. Den er den, jeg tager mig. Gå væk. Okay, kom så. Kom nu, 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 kom nu. Kom nu. Please, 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 please. Okay, vi har det nu, please. Kom nu, indtil det løber ud. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Hallo. Okay, nu har jeg den. Kom nu, please. Hallo. Kom nu, for fan. I dag, tak. Okay, jeg når den ikke. Og tiden løber ud. Godt. Okay, vi prøver igen. Vi prøver igen. Okay, sådan der. Bum. Kom nu. Okay, sådan der. Heller ikke, tak skal du have, det får jeg måske nok brug for. Kom nu, skift det godt. Please, lad os nu have den nu. Ej, hallo, hvad? Okay, jeg har den nu, jeg kan simpelthen ikke lide mig. Ej, hallo, kom nu, hvorfor er den så svær? Okay, vi har den nu. Fokusere. Sådan skal det gøres, mand. Aha, aha, jeg fik den. I tabte. Oh my god, lad os komme tilbage til ham, den mærkelige mand, og håber vi ikke får en hjerteopgave, for så kan han få... Så er vi her. Lad os se, hvad han har at sige. Wow, sikke død. Ultrasilden er endelig fanget, selvom han er lidt mindre, end jeg husker ham. Han ser ikke særlig farlig ud, men du fangede ham, og det er jo det vigtigste her i Syd Jorvik Fiskerklub. Her har du en medalje og belønning for dit arbejde. Du er virkelig en fisker, formand til lykke. Nej, no king way, man. Okay. Vi rykkede meget XP i dag, så derfor tænker jeg ikke, at vi behøver at fiske mere i dag. Så jeg tænker, at vi har nået alt, vi skulle nå i det her episode, i den her episode. Jeg hader fisk, jeg hader det, derfor gider jeg ikke lige at gøre den her. Jeg gider virkelig ikke til ud til de glemte marker, det kommer virkelig ikke til at ske. Nu tager jeg den bare, hvis nu jeg i et andet afsnit skal derud. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak for at gøre med. Husk like, subscribe, og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej!